Hvad laver du her? Men vi aftalte, at vi skulle være begge to. Nej, ikke i den første scene. Det var kun mig. Hvorfor skal det kun være dig? Fordi det bliver bedst sådan. Jamen, vi er sammen om det her. Ja, du kan være med i nogle af de andre scener. Nå, det var bare ikke det, vi snakkede om, Ronny. Nej, men jeg ved, hvordan det fungerer sådan noget. Det bliver bedst sådan. Nå, okay, men så okay, fint, så gør jeg bare sådan her. Så står jeg bare her. Så tænk ikke på mig. Så er du stadigvæk med. Men er det ikke okay? Nej, det var kun mig, der skulle være med i den her scene. Ja, ved I hvad, det må I undskylde. Jeg tror, vi går i gang nu. Kører det, eller hvad? Ja, den er i gang. Hvad skal vi så nu? Jamen, nu skulle vi jo præsentere valgfaget Web 2.0 og foto. Okay. Nå, men hvis du vil Web 2.0 og foto, så skal du være frisk på ny teknologi. Ja, og så lidt seriøst arbejde også, ikke? Jo, det er vigtigt også. Også selvom man er presset. Så hvis du vælger det valgfag her, så skal du også være frisk på nogle udfordringer. Hvorfor det? Hvorfor det? Ja. Du kunne fandme lige så godt spørge, hvorfor jeg er så flink, og du er så skide dum. Fordi at det er udfordringer, der rykker. Altså, hvis man vil noget, så er det det, der skal til. Sådan er det bare. Ja, undskyld. Jeg spurgte bare. Det er okay. Ja, er der mere, man skal være frisk på? Ja, man skal godt være klar til noget fis og ballade, tror jeg, ikke? Ja. Vi skal hygge os lidt. Helt sikkert. Så, ja. Hvis du opfylder de ting, og hvis du mener, det er noget for dig, så er Web 2 eller foto. Ved det. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg glæder mig helt vildt. Det bliver super sjovt. Vi skal i valgfaget Web 2.0 foto arbejde med sociale medier som Facebook, Twitter og blogs. Så skal vi arbejde med foto, både med rigtig kamera og mobil, og videoer og stills. Så skal vi arbejde med videotjenester som YouTube, Vimeo og 5minutes.com. Og så skal vi arbejde med billedbehandling, både med Gimbra, Picasa og Zoomer-Paint. Og så skal vi også lave vores egne musikvideoer og reklamer. Og så skal vi arbejde med green screen. Green screen? Ja, det er det, vi er i gang med nu, Parboet. Okay, jeg spurgte bare. Ja. Og vi skal også arbejde med præsentationer, såsom Prezi og Wix og Vuvox. Ej, hvor er det godt at se, at man lige stadig er på. Nå, Ronny, så er vi nået til det med bøger og lektier. Bøger og lektier? Det gider jeg ikke. Next. Nå, så må vi køre det uden bøger og lektier. De bliver også 1000 gange bedre. Det er meget sjovt. Ja, fedt. Det gør vi. Det er overdrevet. Det gør vi. Hvis I vil vide mere om Web 2 eller foto, så kig på vores website. Adressen finder I i Valgfagsavisen. Og har I spørgsmål, så er der tid til det lige om lidt. Er I friske? Det er vi.